jeg tror, det var politibetjenten, der kunne det tysk. Så han snakkede med de tyskere der, og så, og så sagde jeg til dem, at, at vi ville gerne have dem begravet i indviet jord. Men så, og han fik ham overtalt til, at det skulle gå så stærkt som muligt, og uden en hel masse, der var højtidelighed eller noget som helst. Så de fik bud til en bondemand, der kunne komme med vogn og heste, fordi der var ingen ude på Klassensborg, heste og vogne, for de var i Tørremosen den dag. Ja. Så derfor fik de fat i en nok her ind fra byen, og de fik en snedker til at lave to kasser, pløv, det var nærmest bare, ikke også? Ja. Og så kørte de så med hestevogn ud og hentede resterne og lagde dem på halm og så med Dannebrog over. Så blev tyskerne sure igen. Og sagde, at det var fordi, vi var allieret med England og alt det der. Det var, havde ingenting med det at gøre, så de til dem, at det var fordi, at sådan gjorde vi her i Danmark. Det var ganske almindeligt. Og så, så kørte de så til herind med dem, og allerede da var der samlet en masse mennesker, både på cykel og på gåben. Så det var sådan en hel procession, der kom herind og over til flyvegraven. Der de så forgravet en grav, og der de to kister, dem er de sat ned i bunden, og så politibetjenten, han tog selv imod resterne. På opdagelse i Midt- og Vestjylland. Der er så mange oplevelser derude i Midt- og Vestjylland. Prøv at køre en tur. Måske møder du en landsby eller et hus, der indeholder oplevelser, du ikke forventede. Som når man kører igennem landsbyen Skejl mellem Herning og Brande. Her ligger et lille idyllisk hus, der rummer et museum. Og med et museum følger som regel en flok lokale ildsjæle, der et besøg værd. I huset gemmer sig to af dem, arkivleder Susanne Vestergaard og lokalhistorisk formidler Conny Skovly Fransen. Jeg synes næsten, vi skal have en lille historie med her. Det er en, det, vi har fået den fra Sønder Fælling, og det er ikke så mange år siden, vi har fået den. Det var den morgen, hvor der var fred. De har jo ikke mobiltelefoner, og faren Jens M. Jensen. Nej, det er den lille dreng, der hedder det. Men Jenses far, han var ude i marken. Og så moren, hun hører jo så, at der var kommet fred, så skriver hun fred på den her lille en, og synger den på der, og så sender drengen ud til sin far ude i marken. Det må jo have været fantastisk. Ja. Den her næste mindestue, vi skal kigge på, det er en mindestue og ikke et museum. Nej. Den handler også om krigen. Jamen, det er de syv flyvere, der blev skudt ned der den 27. august i 44. Her 3 kilometer syd for os, hvor vi er nu. Og de kunne se, der var nogle mennesker, der var til bal, det var der i august jo. Høstfest, og så kunne de jo se den ildkugle, der kom, og så styrte ned på en mark derude, og nogen løb derhen, og ja, nogen gjorde det. Tyskerne, de var det jo med det samme, og de næsten morgen, det var ved 4-tiden om morgenen, tror jeg, og der næsten morgen, der var tyskerne allerede begyndt at grave, fordi de skulle bare begraves på stedet, fordi at tyskerne havde nogle få måneder før bestemt op fra, at nu ville de ikke mere alt det pjat der med, at folk de ville have dem begravet i en video og alt det der. Hvad er det med det? Men så kom det heldigvis ikke til at gå, for det var så direktør Lausen, og så vores sognefører, vores politibetjent. Jeg tror, det var politibetjenten, der kunne det tysk, så han snakkede med de tyskere der, og så sagde til dem, at vi ville gerne have dem begravet i indviet jord. Men så, og han fik ham overtalt til, at det skulle gå så stærkt som muligt, og uden en hel masse, der var højtidelighed eller noget som helst. Så de fik bud til en bondemand, der kunne komme med vogn og heste, fordi der var ingen ude på Klassensborg, heste og vogne, for de var i Tørremosen den dag. Ja. Så derfor fik de fat i en,
nok her inden for byen. Og de fik en snedker til at lave to kasser. Blev det jo nærmest bare, ikke også? Ja. Og så kørte de så med hestevogn ud og hentede resterne og lagde dem på halm og så med Dannebrog over. Så blev tyskerne sure igen. Og sagde, at det var fordi, vi var allieret med englænderne og alt det der. Det var, havde ingenting med det at gøre, sagde de til dem, at det var fordi, at sådan gjorde vi her i Danmark. Det var ganske almindeligt. Og så, så kørte de jo så til herind med dem, og allerede da var der samlet en masse mennesker, både på cykel og på gåben. Så det var sådan en hel procession, der kom herind og over til flyvegraven. Der de så forgravet den grav. Og der de to kister, dem er de sat ned i bunden, og så politibetjenten, han tog selv imod resterne. Og der var en, der var blevet skudt ud af flyet, og han kunne være i en kiste. Resterne af de andre, de kunne sagtens være i den anden. Så de var jo fuldstændig forvandt. Ja. Så blev gravet dækket til, og så satte tyskerne det her kors på, der står her ruen. Sieben unbekannte englische Fliegern gefallen am 27. august 44. Se den er der. Og det gjorde de trods alt alligevel. Og så, men ingen, ikke mere højtidelighed eller noget som helst, men ham Lausen derude, hans svigerdatter stemte så i med at synge altid Friday når du går. Eller også var det nærmere Gud til dig. Det kan vi læse lidt forskelligt. Det er lige meget. Der blev tyskerne også sure, men de fik lov til at synge færdig. Og allerede dagen efter, som man kan se på billedet, der var det jo masser af blomster dernede. Og så efterhånden, så... Ja, det var de lokale, der bare kom forbi. Det var de lokale, ja. Og lavede blomster. Ja. Og det var en provokation. Ja, det var de nok også sure på. De var sure på alting. Her er han så. Gravstedet. Og der er virkelig gjort noget ud af det. I forhold til de øvrige grave. Men det der, det er jo billederne, der er taget derude, ikke også? Man kan godt se, det er fuldstændig smadret, ikke også? Ja, der er ikke meget tilbage. Nej, og du kan se hernede, der er en vinge, eller en propel. Nu er propellen, men du prøver at se, hvor skudt det er der, ikke også? Hvor fuld af huller det er. Så det er jo klart, det kunne den jo ikke. Den kunne ikke blive flyvende. Så den har fået en salve, ja. Der er til at føle på? Ja. Så efterhånden, som danskerne fik at vide, hvem det var, der var faldet ned, og det var jo de syv, der er, og fik navnene på dem, så fremstillede de så nogle metalkors, der kom til at stå på graven ind til krigen var over. Og så nøjagtigt på toårsdagen, der er den 27. august i 46, der blev der så lavet en højtidelighed herom, hvor der kom sten på med alle navnene på. Og ham der, han var den eneste, der var så gammel, at han var gift, og hans kone, hun var gravid. Hun var med til den højtidelighed der i 46. Ja. Og hans søn var her et år, der var jubilæum, som det har været 15. Det har det nok været. Han var her, og jeg stod der, hvor du står, og så kommer han ind ad døren, så siger han lige, that's my father. Han har jo aldrig set sin far, men selvfølgelig set billeder af ham. Jeg kan godt sige det. Det er kuldegysende. Ja. Så han sagde så, at han ville komme igen, og så ville han tage sin søn med. Men han har ikke været her siden, men det kan han selvfølgelig nå endnu. Og ham der, han hed Carrier. Han var tvilling og fra Australien. Og hans tvillingbror, han døde i 90. Og han ville gerne begraves ved siden af sin bror. Så i 91 fik vi hans urne hertil. Og han er begravet ved siden af sin bror på flyvegraven. Så det har været traumatisk for ham? Ja. Når han så mange år efter gerne vil... Ja, vel herover. Og så har det, der er sådan en lille sten, hvor der så er et kort over Australien i lavet i bronze. Men altså det herover, det er, altså Finkland, derover, det er ham, du ved, jeg sagde, han havde kone og en gravid, eller en gravid kone. Finland der, og Carrier det her op derovre. Du ser, han er jo født i 23, og det var jo i 44, så han er jo været i 21, ikke også? Og der er så hans bror, tvillingebror. Så han
får lov at ligge der ved siden af. Det synes jeg er lidt rørende. Ja, bestemt. Ja, det er flag, vi har fået fra de forskellige, når de har været her. Ambassader og ambassadører jo. Vi har haft en australsk ambassadør, vi har haft en engelsk ambassadør. Og sådan de der 5. maj højtideligheder, som vi holder. Vi har holdt dem siden sidst i 60'erne, der har vi holdt dem næsten hver eneste år. Ja. Og ja, bare i år, der var det så også lidt et jubilæum. Så der var 171 mennesker. Der var mødt op stadigvæk. Ja, og det er da imponerende, for det er jo 75 år, ikke også? Er det så det officielle Danmark, eller? Det er jo fra ambassaderne. Vi inviterer jo altid ambassaderne fra Canada og fra Australien og fra England. Det er jo der, de kom fra. Og så er det også Wing Commander i Karup og hjemmeværnet. De kommer jo altid, men der kommer jo mange, der er kommet her igennem årene, hver år. Men der kommer jo mange lokale også, der så synes, det er bare noget, vi bare gør hver år. Ja, det er blevet en del af traditionen. Ja, og så har vi jo så altid en taler til at... Og i mange år var det, ja, vi har haft Uffe Ellemann, og vi har haft en hel masse minister, Morten Østergaard og sådan noget. Nu er det det sidste, jeg har fundet ud af. Det var en gæst, vi havde. Det var den lille fløjt der. Det er dem, der var i den samme flyver, eller inden for den samme eskadrille, eller hvad det hedder, de havde sådan en med den samme lyd. Og hvis de så blev skudt ned, og der var nogen, der overlevede, så kunne de jo finde hinanden, orientere hinanden, fordi de havde den samme lyd der. Ja. Det vidste jeg slet ikke, men det var så... Jeg tror, det var en FN-mand, der var her, der fortalte. Ja. Så de kunne identificere hinanden på den ja, måde? Ja, om det var andre end en vedkommende, der var, måske var overlevet. Ja, ja. Og Vera Lønne, hun sidder her over på væggen. Og vi har fået en hilsen fra hende. Vi har et... Nu skal jeg jo lige se, hvad det er. Og det var hende, der sang White Cliffs of Dover. Ja. Og We'll Meet Again. Ja. En af de her. Her. Nu har vi en hilsen fra hende. Det var i 2004. Billedet derovre, det er den gamle arkivleder. Og han gik rigtig meget op i mindestuen og hvad der var sket med Lancaster og den slags. Og det er, så vidt jeg husker, fra en tur. Han var i England flere gange. Ja. Ja. Og det er hans fortjeneste meget af det, der er aktiveret. Ja, det er helt sikkert. Det her, det er en flyver, som bliver skudt ned over Brande og styrter ned her i Skejl. Men der er jo utallige fly over hele Europa. Det er det, ja. Så der må være nogen, der har travlt med at tage rundt til minderhøjtidligheder. Ja, det kan jeg ved ikke, hvor mange steder de holder minderhøjtidligheder jo mere. Nej. Men jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg sad og bladrede i den dag, og der kunne man se, der var annoncer for mange steder, hvor de også ude vestpå holdt. Men jeg ved ikke, nu er det jo vores hjertebarn, det her, ikke også? Ja, så, det, og det er klart, det I fejrer, en ting er de 7 mænd, der tragisk omkommer. Ja. Men det er jo på en eller anden måde også en måde at fejre englænderne. Ja, altså, at allierede kommer og hjælper os, ja. Ja, ja. Det er, de gav deres liv for vores frihed, ikke også? Ja. Det kan man jo sige. Altså, taknemmeligheden derpå, kan man sige. Ja. Og den er gensidig, de er så taknemmelige for, at vi passer på dem, siger de. Ja, ja. Når de er. Ja. Ja, fordi det er klart, under 2. verdenskrig, der har englænderne nok ikke siddet og tænkt så meget på lille Danmark. Der har de tænkt på selv at overleve. Ja, til at begynde med i hvert fald, men dengang det så gik lidt tilbage for tyskerne, så hjalp de, gik det jo. Så ændrede prioriteterne sig, men det var jo sådan lige med nød og næppe, at det var englænderne, der nåede grænsen først. Ja. Og ellers havde det nok set anderledes ud. Det er nok set meget anderledes ud. Så havde vi nok haft den her lille mindestue, tror jeg. Tror jeg heller ikke, nej. Nej. Så har vi fået lov at opleve den anden side af den. Ja. Af jerntæppet. Ja. Det er jo svært at vide, hvor sjovt det har været. Det har været anderledes. Ja. Men har selvfølgelig også bare været den virkelighed, der så var. Ja, jamen så vi andre ville jo
jeg ville jo nok have tænkt over det, fordi man er blevet født efter, altså så, ja. Så havde det jo været den tilværelse, ja. Man har fået også. Altså. Men man kan jo også godt forstå dengang, så jerntæppet faldt, mm. hvor at de ikke kunne forstå det, at dem, der havde været, de var jo vokset op med den der, altså, nu for eksempel dem, der skulle, vi var nemlig i Polen, mm. mens, ja, det efterår, hvor jerntæppet faldt. Ja. Og det var jo med sådan nogle lyseblå syl, og kiggede i pas, kiggede op på os, altså, jo, det, vi tog jo hverken fortrækken min eller noget som helst, fordi så kunne de finde på at samle alle pas ind i bussen, så gik de bare ind og kaffe, så kunne vi sidde der. Ja. Og så går der måske 2 måneder, så har de ingen autoritet længere. Ej. Det må da være mærkeligt, når de var jo først i 20'erne, de jo oplevet andet. Nej. Så det har ikke været nemt. Nej. Hverken den ene eller den anden vej. Nej, det har det. Så man kan ikke bare sådan tage 70 års besættelse og så glemme det i løbet af få mm-hmm. år? Nej, man kan sige, altså min mor ville jo egentlig gerne have haft en uddannelse, men sådan var der bare, at det var bare så meget i tiden, altså. Nej. Så hun blev landmandskone også. Og vi andre, altså vi har jo altid fået at vide, at vi skulle tage en uddannelse, så jeg har egentlig aldrig tænkt, at det kunne være anderledes. Men når man tænker tilbage, altså det er jo så min generation, men hendes generation der fra omkring 35-40'erne, altså, der var mange, der ingen uddannelse fik. Nej. Og bare blev, altså, man blev gift, gjorde man, og så kunne man passe mand og børn. Ja. Indtil man så, ja. Altså på et tidspunkt, så flyttede de jo hjemmefra, så hun nåede jo ud på arbejdsmarkedet, fordi det kunne lade sig gøre senere hen også. Og udviklingen har gået den vej. At der er mange kvinder før i tiden, de har haft mange chancer. Det man gjorde, det var, at man syltede og så henkogte og så videre, og så viste man sit fine spisekammer frem med alt det, man havde syltet og stod derinde. Det var det, man gik op i. Men tror jeg nødvendigvis, det var, altså, kunne hun have fået en uddannelse og kunne finde på noget andet, så tror jeg, det var det, hun havde gjort. Altså at sylte til spisekammer og den slags. Nej, men de faldt alligevel stolthed i det, de så gjorde og havde. Og man syede selv tøj til børn, og ja. Og det er klart, at dengang har man sikkert også kigget på de rige mennesker inde i de store byer og tænkt, at det ville være fantastisk at selv have de muligheder. Ja. Men det er så sammenholdt her. Man kan sige, sammenholdet har måske været bedre på det tidspunkt ude på landet, altså. Fordi man hjalp hinanden, naboerne hjalp hinanden med at tage kartofler op, altså. Mm. Og nabo dengang, det var ikke bare ham, der boede ved siden af? Nej, det var det. Det var dem, du... Han kunne bo flere kilometer væk. Ja, altså du hjalp hinanden, og du spillede kort sammen og hyggede sig om aftenen. Der var heller så meget fjernsyn, der greb forstyrrende ind i den slags ting der. En gang imellem, så kan man jo godt ønske sig lidt tilbage dertil. I perioder. Vi bliver jo alle sammen heldigvis lidt nostalgiske engang. Ja, ja. Men om vi så kunne leve med helt at slukke internettet, det kan godt være, at det bliver... Det vil nok knibe lidt, det vil det. Det bliver sværere at lave lokalhistorie uden internettet, kan man sige. Jo, men det kunne man også dengang. Ja. Jeg startede allerede som 19-årig. Og tog, hvad hedder det, rutebilen til Viborg, og sad og skrev pænt af kirkebogen. Så. Men det gik lidt langsomt, man fandt lidt færre ting. Det gjorde man altså. Hvad er jeres baggrund for at arbejde med lokalhistorie? I må være så have en eller anden tilgangsvinkel ind til det. Altså min er jo nok, at jeg er født og opvokset på en slægtsgård ude i Døvling, her i Skejlsogen. Ja. Derfra... Den er fra 1780'erne eller sådan noget. Ej, den er, altså, ja, slægten er fra 1780'erne. Vi er flyttet derud, der, og gården er fra 1830. Ja. Og min far har altid fortalt meget om slægt. Og vi er 3 søskende, og jeg er så den eneste, der er blevet bidt af det der. Så jeg har altid synes, det var fascinerende. Ja. Så det er bare en interesse, du fik som helt ung? Ja. Og det er ikke noget, du er blevet uddannet i? Eller? Overhovedet. Altså, ja. Havde jeg vidst noget... Havde det været i dag, så ville jeg simpelthen have uddannet mig inden for den slags. Som historiker? Ja, det ja. Ville jeg. Ja. Men, nu nøjes jeg med det her år i stedet for. Jeg kan også få så rigelig tid til at gå med det. Ja. Og hvordan kom du ind i... Jeg blev spurgt, om jeg ville blive styrt, fordi det manglede en. Ja.
Jamen, det kunne jeg da godt. Det var Ingrid, der spurgte, hun havde siddet her, og jeg kendte ikke dig. Nej. Jeg kendte en mere af de andre, der var i, jeg tog mere af de andre, der var i bestyrelsen, så tænkte, det kunne jeg da godt prøve, men nu er jeg altså rigtig, rigtig glad for det. Ja, for det er vel også et socialt aspekt. Det er helt sikkert. Altså, nu siger I, I mødes hver tirsdag. Hver mandag. Og kan vi lige, så flytter vi det. Altså, en hel formiddag om ugen har vi gjort, du havde den sidste måned i hvert fald. Ja. Og vi har en måned mere. Og det er jo ikke så mange mennesker, når vi andre kigger på vores liv, som vi sådan er fast sammen med en formiddag hver uge. Mm. Så I må jo også udvikle et eller andet relation til hinanden i de processer. Det gør man jo også lige så stille. Altså, vi holder jo også en lille kaffepause, hvor man kan snakke om både det ene og det andet. Ja, gør vi da. Og i kraft af, at jeg bor i Sønder Fællinge, og så er det rart nok at vide lidt mere om Skejl. Det får jeg så at vide på den måde også. Ja. Ingrid og mig, vi bor her i byen begge to. Ja. Ja. Så I har lukket det ind for Sønder Fællinge? Nej, det var egentlig der var her først. Hvor mange år har du været i et? Jeg har nok været 16 år efterhånden. Hvor mange år har jeg? Ej, det 4. Kan jeg huske. Ej, det kan jeg ikke. Men, og du har aldrig arbejdet med lokalhistorie før de her sidste? Overhovedet ikke, jeg er bogholder. Ja. Hun vidste, at hun er interesseret. Nej, det vidste jeg ikke. Men, fordi men der jeg er jo også sådan lidt bogholderiarbejde i sådan noget der med at sidde og finde de der arkivalier. Ja, men også det, men nu, fordi at, jeg er sådan lidt praktisk gris, og jeg sagde til Susanne lige det, som det var. I får mig altså til at sidde hernede i 2 timer, hvis ingen gæster kommer til at læse om gamle bondegårde, det gider jeg altså ikke. Nå, det var selvom. Så kom jeg til at sætte alle, vi har nogle brandprotokoller, og dem kunne jeg lige køre ind efter matrikelsnummer i en regnark. Ja. Så det her sidder jeg gjort her, sådan eftermiddag, når ingen gæst, når ingen gæst kom, så havde jeg noget at lave. Ja. Men nu er jeg nok blevet spidt af det. Nu, det er jeg også færdig med. Men så nu har jeg noget andet, jeg kan underholde mig med, hvis ikke der kommer gæster. Det var næsten lige så godt som at bogføre. Ja, fordi det synes jeg, så laver jeg noget. Ja. Ja, det var altså noget fornuftigt, kan man sige. Ja, man kan bruge til noget. Ja, det var det, jeg efterlyste med, at jeg kunne gøre noget, der kunne bruges. Ja. Så du har simpelthen siddet og registreret... Hvor mange bøger er der? Det er sådan nogle store protokoller. Er der 5, 6? Der er vel 5. Ja. Fra, det sluttede i 1952. Så blev det digitaliseret. I 30'erne, tror jeg. 20'erne. Så det blev allerede digitaliseret i 52? Ja. Det lyder... Brandprotokoller, de gjorde. Ja. Men det var sjovt, da jeg nåede op og nærmede mig, da de 50, så var det begyndt at være nogle navne, jeg kunne kende. Ja. Det var lidt sjovt. Ja. Og det er alligevel overraskende, at man var så langt frem i 52. Ja. Men det er jo brandforsikringer. De protokoller der, det er brandforsikringer. Og mange af dem, det er bare en håndtegning af huset. Og så er der en tilbygning her, og så er der, der 2 ildsteder. Og, der står jo sådan, hvad der... Der står jo lidt om, hvad der indeholder den slags... Så de er lidt sjove at kigge i. Mm-hmm. Og så i kraft af, at Connie har lige skrevet op matrikelnummerne... Og dato og sådan nogle ting. Hvis man så lige vil lave lidt gårdhistorie eller sådan ting, så kan man nemmere gå ind og finde det, i stedet for at man skal bladre de der gamle bøger igen. Nogle af dem har lige så godt at blive bladret igen på titallet. Nej. Så det er simpelthen gamle optegnelser for forsikringsselskaber, brandforsikring? Ja, det er brandforsikring, der er i de bøger der. Ja. Og har det været sådan et samlet arkivarie for alle forsikringsselskaber? Ja, for jeg tror, det er alle gårde og huse og alle verdens ting her rundt, der er tegnet til... Men det er så forskelligt. Altså, jeg tror, det er tilfældigt og også lidt heldigt, at vi har fået lige det forsikringsselskabs brandprotokoller. Fordi jeg kan se, at det er alle huse og gårde i Skejlsovn, der er blevet forsikret i det selskab. Der er også et andet selskab, der forsikrer, fordi den, nogle steder der er skrevet, at det er... enten overført til det andet selskab. Ja, det er også. Ja, okay. Og det her er så søgt efter, men det tror jeg simpelthen eksisterer mere. Nej. Og protokollerne er formentlig også bare smidt ud. Ja. Der er meget værdifuld information, der er forsvundet. Altså, det synes jeg jo, det er. Ja. Det er ikke alt på det kongelige bibliotek, eller? Det er noget, de skulle aflevere. Nej. Så gør det jo ikke automatisk det. Nej.
Her slutter historien om de engelske flyvere, der blev skudt ned under 2. verdenskrig over Brande og styrtede ned i nærheden af Skyle. I næste uge skal vi høre om den nyeste udstilling, som er på beding i Skyle Karstofs Museum og Lokalarkiv. Opdagelse i Midt- og Vestjylland.